Søger du et helt unikt indslag til din fest eller firmaarrangement, så leverer Let's Dance gerne et show i absolut verdensklasse. Blandt andet kan vi tilbyde et fantastisk show med Marianne og Brian. Et Vild med Dans show med Marianne og en af hendes partnere fra det populære tv-program. Eller hvad med det helt unikke dancing show med musical-performeren Mirja Kennedy. Kontakt Let's Dance og få et tilbud på et underholdningsshow, du og dine gæster sent vil glemme.